Fra Dansk Folkeparti, så har vi Christian Tørning. Fra Venstre, Morten Lykkegaard. Fra Konservativ, Rasmus Jarlov. Og fra Liberal Alliance, Joachim B. Olsen. Vi holder den her debat i anledning af, at Bagsvær Lakrids, som er sådan et lille lakridsfirma, som vi har startet her i Bagsvær, to personer, Søren og Morten, begge to kemiingeniører, snart forhåbentlig når break-even. Og så har vi så overvejet, om vi skulle gøre det til en større virksomhed end bare den her hobbyvirksomhed, som det er nu. Så for lige at starte med, hvad det drejer sig om, så vil jeg gerne bede Søren om lige at skære produktet ud. Velkommen til, Søren. Søren Breyer. Tak. Tak. Må du fylde lidt lakrids? Ja. Vi vil gerne smage. Ja, okay. Det er godt. Og jeg skal holde den her. Ja. Ja. Så hvis du lige demonstrerer produktet, Søren, for den underlige befolkning. Lige præcis. Produkt. Lakrids i kuvert. Det er produktet. Ja. Og vi har simpelthen valgt at pakke det ind. Skære det i en plade og simpelthen bare pakke det ind i papir her. Bagepapir. Sådan. Så det er det, man gør. Man tager et robust bræt, en kniv, og så begynder man at skære. Ja, nej, det er det så ikke. Der synes jeg, at du spørger, om det kan være hash, det kan være egen interesse. Egen erfaring, måske. Faktisk så er det sådan, at hvis man ikke tilsætter lakridsfarve, så får man hashfarve. Ja. Ja, og paneldeltagerne er selvfølgelig velkommen til at smage et stykke Bagsvær Lakrids. Lyst til det? Værsgo. Der kan man ikke tale. Nej, det kan man ikke tale. Nej, det kan vi vente. Godt. Ja, ja. Jeg vil gerne smage. Du er sidst, så det er noget tykke. Godt. Vi starter med 2 minutter fri tale fra hver deltagerne, hvor at de kan fremlægge deres iværksætterpolitik fuldstændig åbent og frit. Så starter så har vi en runde bagefter, hvor de kan kommentere på hinanden, og så til sidst så slutter vi med spørgsmål fra salen. Og jeg vil gerne starte med at præsentere Jeppe Bruus, Socialdemokratiet. Ja, tak. Og tak for invitationen. Og fedt initiativ. Og det er jo cool med en nystartet virksomhed, der er ret hurtigt, så vi forstår det. Virkelig er i stand til at få det til at løbe rundt. Det har vi jo brug for. Altså, nu er jeg socialdemokrat og går meget op i, at vi har et stærkt velfærdssamfund, men det har vi jo kun, hvis vi er i stand til at skabe private arbejdspladser. Og hvis det skaber kun flere private arbejdspladser ved, at folk i virkeligheden tager en chance og kaster sig ud som en iværksætter. Så stor ros for det. Og dermed siger jeg også, at vi sådan set har behov for endnu flere, der tør kaste ud i det og bliver inspireret. Og heldigvis er det jo sådan, at det er der mange, der tør. For få måneder siden kunne vi jo se, at der sådan set er endnu flere, end der har været i mange år, der sådan set tager springet. Og vi ved jo også, når vi sammenligner os, at Danmark er det land i verden, det er bedst at drive virksomhed. Og er alt så, som det skal være? Nej, det er det ikke. Vi har simpelthen brug for, at endnu flere kaster sig ud i det. Ude på DTU var jeg med til at åbne forskningsstøjen her i sidste uge. Der har de lavet Skyland, som er et rigtig godt eksempel på, hvordan man kan tænke forskellige fagligheder sammen, og man kan gøre iværksætteri til en del af en studie. Og det skal man ikke bare gøre på DTU, det skal man sådan set gøre hele vejen igennem, altså i folkeskolen, i ungdomsuddannelserne osv., og noget af det her fokus på. Jeg har mødtes med en del iværksætter, jeg er udover at være uddannelsesordfører og forskningsordfører, faktisk også har også innovation, og det har så selv kastet mig ud i lidt omkring iværksætteri, fordi jeg har arbejdet med det tidligere. Så der er behov for, at vi ændrer en kultur, eller fremelsker en kultur og gør den stærkere i forhold til, at flere tager springet. Vi ved, at hvis man udsættes, lidt groft sagt, for iværksættertanken en eller to gange i løbet af ens skoletid, lige fra folkeskolen osv., så er man chancen for, at man selv springer ud som iværksætter langt større. Og derfor er det et godt sted at starte. Så er det klart, at så vil der hele tiden være nogle barriere for unge iværksættere. Og der er vi simpelthen nødt til at skabe nogle miljøer, lidt som vi har gjort ude på Skylab i DTU, men også andre steder, hvor vi sådan set parer unge iværksættere med nogen, der har lidt mere erfaring. Godt. Jeg glæder mig til det. Tak. Og så nu kan jeg smage på festen. Ja, værsgo. Og for det radikale venstre, så har vi Sherry med William Thomasgaard. 2 minutter. Tak skal du have. Og tak for invitationen. Og ja, hjerteligt tillykke, også med jeres nye produkt. Det er jo også frisk, at man sådan udvikler og hele tiden fornyer sig og fylder med tiden, og det er jo et must.
Jeg hedder Charmaine Marlene Williamson. Ja, du kommer til at springe mig over, men det kan jeg godt forstå. Det er også svært at sige det navn. Det er bare at springe ud i det, for det kom som iværksætteri. Jeg repræsenterer det radikale venstre fra Københavns store, eller Omegns store kreds. Meget, også meget svært at sige. Og er rigtig glad for, at jeg kan være med her i dag. Det er jo også min kommune. Jeg har selv haft den fornøjelse at sidde i erhvervsrådet herude, mens jeg var en del af byrådet. Det radikale venstre er helt med på, at vi skal have flere iværksættere. Nu har vi sammen med Socialdemokraterne og tidligere også SF været travlt beskæftiget med at få rettet op i vores økonomiske moras. Og det er min store forhåbning, at vi efter næste valg kommer til at se et rigtig fint samarbejde, som kan fortsætte det arbejde, vi har sat i gang og har forsøgt at skabe et proveny og råderum til at folde ud. Og det er selvfølgelig et arbejde, som kommer til at bygge på, eller en dansk økonomi og en dansk fremtid, som skal bygge på og hvile på, at vi har en stærk iværksætterkultur. Det radikale venstre er ikke et øjeblik i tvivl om, at det kræver rigtig mange parametre. Det kræver ikke bare, at vi har de rigtige folk uddannet inden for de rigtige brancher. Det kræver også, at man har et vågemod, at man har opbakning både lokalt og statsligt. Og at der i det hele taget er den berømte kultur, der gør det muligt at udfolde nye idéer. Men også at få hjælp i en opstartsfase. Fordi vi ved jo godt, at det er rigtig svært at starte nyt. Men det er det, Danmark skal leve af, og det er også det, som Danmark skal få ud i den store verden. Tak for det. Og næste deltager er Christian Tørning fra DF. Tak skal du have. Ja, 2 minutter. Oplægget lød, hvordan skaber vi bedre rammer for iværksættere, så flere små virksomheder vil vokse så store. Min tilgang den har været, at jeg har prøvet at kigge på, hvordan det forholder sig globalt set. Og ifølge Global Entrepreneurship and Development Index for 2015, så har vi lige nu en 6. plads. Det lyder rigtig godt, men desværre så er vi også på top 10 over nationer, som er gået ned af den her rangstige relativt set. Vi har tabt 2 pladser, og det ser ikke ud til, at vi umiddelbart står til at avancere yderligere. I den undersøgelse, som er en kæmpe undersøgelse, der bliver lavet på tværs af en masse universiteter og 130 lande, der bliver vores største problemer, der bliver fremhævet, det er det, der hedder cultural support, altså synet på iværksætteri, at man på en eller anden måde skal adressere en kultur, en holdningsændring omkring, hvad det vil sige at være iværksætter, og i hvor høj grad man i virkeligheden bør respektere, at der er nogen, der tør gøre det, at de starter en virksomhed. Og det andet parameter, vi klart er bagud på, det er et, der hedder startup skills, og det er sådan konkrete kompetencer, altså forretningskompetencer, evnen til at kunne lave business cases med videre bredt på tværs af alle uddannelser i hele samfundet. En langt mindre undersøgelse, det er Dansk Iværksætterforenings sidste undersøgelse, men den er relevant her, for den handler overvejende om folk, der har 1 eller 2 ansatte. Og der viser sig, at 42% af dem, der har sådan en lille startup virksomhed, de synes, at det største problem, det er skatte- og momsspørgsmål, faktisk. At det er for kompliceret, og der er for meget, man skal registrere. Det problem foreslår jeg, at vi løser ved at sige, at skat skal løse det. Generelt er jeg tilhænger af, at reglerne bliver simplere. Hvis skat ikke kan løse de opgaver, så må vi jo se, om der er nogen andre, der kan. I den samme undersøgelse, der er næsten 60% af respondenterne, de forklarer, at bankens indstilling til dem enten er dårlig eller meget dårlig. Det er jo selvfølgelig rigtig uhyggeligt. Jeg har talt med flere iværksættere i den forgangne uge, inden jeg skulle være her i dag, og de nævner også, at det er rigtig svært at få en god bankforbindelse. Jeg mener, at man skal løse det problem ved at arbejde med alternative finansieringsmuligheder i form af crowdfunding, og det kan både være almindelig crowdfunding, hvor altså almindelige privatpersoner kan byde ind med småbeløb, måske få en skattefordel ved det, og også aktie-crowdfunding, hvor man altså enten kan simpelthen få aktier i nogle virksomheder, eller man kan få mulighed for at låne penge ud som privatperson. Så det er vel de 2 hovedting, jeg synes, vi skal prøve at adressere. Tak. Ja, jeg hedder Morten Lykkegaard, og jeg stiller op herude i omegnen også for Venstre. Nu er der blevet sagt rigtig mange pæne ting om iværksættere. Man kan jo lave den der nej-test og sige, hvor mange ønsker færre iværksættere, eller ønsker ikke at gå ned med iværksættere, og så kan man nok komme til kortet op i hvert fald. Så det interessante ved den diskussion, det er jo, hvad man gør helt konkret. Og der synes jeg måske, du begyndte at nærme dig lidt, med de 2 første talere glemmer ved ikke at sige ret meget konkret om, hvad man rundt vil gøre for, at det bliver bedre for iværksættere. Så lad mig sige, at vi i Venstre i hvert fald peger på 2 konkrete områder, som
er lidt tilsvarende det, du er inde på. Allerførst, enhver, der har en lille virksomhed, jeg har haft det i 10 år, ved, at det er finansieringen, der er problemet. Altså, man mangler penge, og efter krisen i 2008-2009, der frøs det hele til. Så spørger iværksættermiljøet, så er det største problem, det er, et, de mangler penge, de mangler nogen til at finansiere og komme i gang på. Hvad skal man gøre ved det? Ja, der skal man jo i første omgang sørge for, at det miljø, der er i Danmark, for den slags, det vil sige det finansielle miljø, det på en eller anden måde tør op. Det er jo ikke noget, man gør fra den ene dag til den anden, men man kan i hvert fald sørge for, at for eksempel Finanstilsynet har vi peget på i Venstre, så vi meget gerne at kigge på, hvor rigide er Finanstilsynet i forhold til at sætte de her kreditvilkår. Der er jo en grund til, at bankerne og de øvrige finansielle institutter, de agerer, som de gør. De er bange, fordi de er underlagt et nyt regime efter krisen, hvor der er meget, meget mere fokus på, at de skal polstre sig, og de ikke kan låne ud til en eller anden. Det skal vi have gjort op med, og det kan vi blandt andet gøre ved at kigge på Finanstilsynets rolle, helt konkret. Det andet, det er jo bøvlet. Det var du også inde på. Selvfølgelig er bøvlet det største problem for alle os, der starter selv og har en eller to ansatte. Og det bøvl, det er en af vores mærkesager i Venstre i denne her valgkamp. Vi skal simpelthen have gjort meget mere for at undgå alt det bøvl, der er. Eller der er allerede taget skridt selvfølgelig i dag, ved enhver, der har en virksomhed, at man ikke skal aflevere en stor fin årsag, en stor fin rapport underskrevet af statsautoriseret revisor. Man slipper for det her revisionshelvede, som jo kunne optage halvdelen af ens årsindkomst, hvis man skulle betale det videre til revisor. Altså den slags ting er der sørget for, men der er stadig rigtig, rigtig mange regler. Der bliver ved med at komme en masse regler i Danmark hver eneste år på erhvervsområdet. Vi foreslår helt konkret, og det gælder altså både store og små virksomheder, men det er den slags, man skal ind og kigge på, altså rammevilkårene. Kun to gange om året må man have fået erhvervslovgivning ude i Danmark. Bare start der. Sige to gange om året, der tager vi erhvervslovgivningen, så ved man, hvad man har at holde sig til som virksomhed i Danmark. Det vil for de fleste være et kæmpe fremskridt, hvis man bare kunne komme så langt. Så vil vi gerne have det, vi kalder solnedgangsklausuler over erhvervslovgivning. Hvorfor skal erhvervslovgivningen stå til evig tid? Det behøver den ikke at gøre. Vi skal ind og kigge kritisk på erhvervslovgivning og move ud i det undervejs. Og for eksempel have den regel, som man har i Storbritannien. Hver gang man laver en regel, så afskaffer man anden. Altså prøv at være helt konkret, så den der mærkelige inerti, der er, når først at embedsmændene går i gang med at lave lovgivning, at den ikke betyder, at bare lovgivning hober sig op oven på hinanden. At vi simpelthen kommer af med noget af det, der er besværligt og det, der er bøvlet. Det kan man komme meget mere ind på, men altså det handler et, undgå bøv, to, jeg har slet ikke snakket skat endnu, men altså om rammevilkårene i hele taget. Godt. Okay. Næste. Ja, tak for invitationen, og undskyld, jeg var lige blevet et par minutter forsinket. Tak til Morten fra Venstre. Jeg hedder Rasmus Jarlov, og jeg stiller op for Højre, som sidder i Konservative Folkeparti nu og bag. Og jeg skiftede for lidt tid siden. No. Jeg er selv iværksætter. Jeg har altså en lille sightseeing-selskab, hvor vi kører turister rundt i busser og kigger på seværdigheder i København og Københavns omegn. Jeg startede for 3 år siden. Da jeg tog et buskørekort, så begyndte jeg at køre lidt bus, og vi er 10 mand i dag. Så det er gået meget godt, og jeg har fået en masse erfaring ud af det, som jeg glæder mig med til at tage med tilbage i Folketinget. Og jeg er meget enig i det, Morten sagde. Jeg vil godt bygge lidt videre på det, fordi det her med regelforenkling, det synes jeg er noget af det allervigtigste overhovedet. Og du nåede ikke at nævne skat, sagde selv, at du ville have nævnt det, så det kan jeg bygge videre på. Der mener jeg noget af det første, vi skal gøre som borgerlig regering, når vi får magten om et kort øjeblik. Det vil være, at vi skal forenkle vores skattesystem. Altså det værste for mig som iværksætter, det er, når jeg skal udbetale løn, at jeg så skal sidde med 17 forskellige små betalinger, fonde, puljer og bidrag. Altså sådan noget barselsbidrag, finansieringsbidrag, AES, AUB, ATP, feriepenge, syn-helligdagsbetaling osv. osv. Det skal bare stå sammen, og så skal vi betale det, vi nu skal betale over vores selskabsskat, og så må staten betale til de her forskellige fonde. Det er meget bedøvende ligegyldigt, om mine penge går til den ene eller den anden brug. Det er kun til besvær, at man skal sidde og betale de der ting på forskellige tidspunkter, og holde øje med, at det falder sådan forskelligt, at man ikke ved, hvornår man har sine penge, fordi man kan faktisk ikke overskue den her omkostningsstruktur. Det synes jeg er noget af det mest oplagte overhovedet, at vi får taget et opgør med det. Og så er det klart, at skattetrykket generelt skal selvfølgelig ned, men jeg synes, det mest oplagte, det er at give os en mere simpel skat. Det var kort. Jo, tusind tak, og tak for invitationen. Rigtig godt initiativ. God måde at promovere sin nye produkt på. Nej, det er en cadeau til det. Det synes jeg er kreativt. Det er rigtig, rigtig godt. Ja, det er jeg vil også gerne sige, at det smager også super godt. Tak, du kan nok gå. Jeg vil være meget konkret. Vi har i Liberal Alliance fået... Altså, vi har et iværksætterudspil. Vi har også en helt generel plan, som vi har fået gennemregnet af Finansministeriet, og vi har været meget tilfredse med resultaterne. Men nu vil jeg ikke stå og tale så langt, så nu vil jeg bare sige helt konkret, hvad det er, vi har foreslået, og vi har også fået finansieret det, og vi ved også, at det har en positiv effekt.
Vi har blandt andet foreslået, at man, og vi har kigget på nogle af de lande, som har en rigtig, rigtig god iværksætterkultur, fordi vores iværksætterkultur i Danmark er faktisk ikke så god. Det er nok, det er nemt at starte virksomheder, men når man ser på iværksætterkulturen i Danmark, så går det ikke særlig godt. Vi klarer os ikke specielt godt i forhold til andre OECD-lande. Så vi har kigget lidt til England. I England har man sådan noget, har man en ordning, hvor man ligesom siger, at enhver borger i landet har ligesom et fradrag, der gør, at når du starter virksomhed, og du sælger din virksomhed, så tager du ikke ret meget skat. I England der ligger der fradrag på 100 millioner kroner. Det vil sige, hvis du sælger en virksomhed, de første virksomheder, du sælger, betaler du kun 10% i skat på dem. Vi er ikke helt så ambitiøse, som er i England. Så alle iværksætter, de tager, eller rigtig mange tager til London i dag. Så vi har sagt 10 millioner. Alle borgere har et fradrag. Starter du en virksomhed, sælger du den for 2 millioner kroner, så betaler du kun 10% i skat på den. Så har vi sagt, at det er noget, du også selv lidt var inde på, det der med, at når man er iværksætter, så har man ofte underskud de første mange år. Og regeringen har forringet mulighederne for at føre sit underskud frem. Og det vil vi gerne spole tilbage, sådan at man ligesom kan få fradrag for tidligere års underskud. Mange iværksætter har underskud de første mange år. Og så lige pludselig begynder de at tjene penge, og så rammer skatteskruen rigtig, rigtig hårdt. Det synes vi er uheldigt. Mange iværksættere har også problemer med at skaffe dygtige medarbejdere, fordi de er jo i konkurrence med alle mulige andre virksomheder, som kan betale en højere løn. Og der er et rigtig godt værktøj, det er det, man kalder medarbejderaktier. Det vil altså sige, at i stedet for, at man betaler en høj løn, så udbetaler man aktier til sine medarbejdere. Problemet er bare, at i Danmark der er vi indrettet sådan, at man bliver beskattet af de medarbejderaktier lige så snart, at man kan sælge dem, i stedet for når man sælger dem. Det er rigtig dumt. Og det er noget, man efterspørger det rigtig meget, altså at man kan aflønne på andre metoder. Det giver os incitament til medarbejderne til at blive i virksomheden og sørge for, at den får succes. Så har vi sagt, at den her iværksætterskat, som regeringen har fjernet noget af, men ikke det hele, den skal helt væk. Det er fuldstændig tåbeligt. I dag er det sådan, at hvis du er en virksomhed, og du investerer i en lille virksomhed, og du ejer under 10% af virksomheden, så betaler du skat, hvis du ejer under 10%. Hvis du ejer mere end 10%, så betaler du ikke skat. Altså hvis det er så unoteret på det følgeaktie. Det er rigtig, rigtig dumt. Så har vi også de samme forslag, som Morten han har, solnedgangsklausuler, at man har faste dage for regulering. Nu har jeg altså ramt 2 minutter. Det må vi sige. Men jeg har mange flere, vi har mange flere forslag. Mange tak. Tak, også tak for de pæne ord, Joachim og Morsle Chris. Jeppe, hvis vi nu hører på noget, som noget af det, som højrefløjen siger, kunne du så finde på at sige nogle pæne ting om det? Jamen, det hører da tak. Jo, Morten han drillede lidt og sagde, at det kunne ikke tåle ikke-testen. Så kunne jeg sige, at det Morten sagde, det kunne vi heller ikke tåle ikke-testen. Altså, der er ingen af os, der ønsker at komplicere tingene mere end højst nødvendigt. Men vi må også erkende over tid, så sker der en af de ting, jeg sådan set har taget med mig fra en af de tidligere debatter. Det har været, at jeg tror, at når man er ny iværksætter, kunne man godt bruge lidt et frirum i det første års tid, hvor man sådan set, der går noget tid, inden man begynder at blive ramt af nogle af de administrative ting, som ligesom får en chance for at starte op. Det synes jeg faktisk er en af de ting, som en af mine borgerlige, når jeg ikke i dag, men har foreslået, som en af synes, det lyder meget fornuftigt. Og så vil jeg sige, jeg er jo enig, noget af det, jeg forsøgte at sige med kulturen, det er rigtigt, at jeg startede lidt tidligt i folkeskolen, men jeg er sådan set meget indstillet på, hvordan er det, vi egentlig får fremelsket den kultur. Det handler selvfølgelig om incitamenter. Men det er jo også sådan, at som iværksætter, så ligger man jo hånden lidt på kogepladen, og det er jo også en del af dealen, altså man er nødt til at tage en chance. Og jeg er sådan set lidt bekymret, hvis det er sådan, at man tænker, jamen, så kan vi bare fifle lidt med finansieringsinstitutternes kreditvurderinger. Altså det er jo ligesom det, der lagde grundlaget for en del af den krise, vi er igennem, men der tror jeg altså ikke, vi skal tilbage til. Til gengæld så er det helt åbenbart, at der mangler risikovillig kapital, og derfor en af måderne at løse det på, er sådan set, at vi har prøvet at lave nogle fondstrukturer. Og det er også noget, det vi sidder og kigger på, hvordan er det, vi egentlig får nogle stærkere fonde, der kan være til at finansiere det. Faktisk så er det sådan, at vi har startet den her virksomhed som en såkaldt hobbyvirksomhed, som man måske godt lidt kan kalde det her form for frirum, som du taler om. Og der må man tjene 50.000 kroner, som ikke er særlig meget. Og så kan vi måske spørge næste, måske radikale, om hvis du nu bare tænker fuldstændig uden, altså, hvad du har lyst til, hvad du synes, det kunne være fedt, lad os sige 100.000. Altså, vi skulle sætte det op, så I havde mulighed for at tjene 100.000. Ja, for eksempel. Ja, hvis I har en god businessplan, ikke, og man kan se, det bringer fremad, altså med den investering, der ligesom bliver givet ved, at I får det frirum, at det rent faktisk også kan kaste et afkast af sig, så er det jo godt noget, man kan kigge på.
Og det er det, jeg mener med, at den understøttende kultur, både statsligt og kommunalt, altså alt det her bøvl, som det bliver, der bliver talt om under et, at skulle gå ind i momsregnskaber, når man står med en rigtig god idé, der er ikke noget, der kan dræne en god idé, som at man skal begynde at sætte sig ind i noget, som faktisk overhovedet ikke interesserer en, andet end at fremavle sit produkt. Så er det jo netop de her små ting. Det er alle de krav, der bliver givet for skat, og alle de ting, man skal sætte sig ind i. Det er klumrede systemer, som gør, at man ikke bare kan betale en pot penge til Ole. Og det kan også godt være, hvor stor en belastning, når nu man er lige det her skift mellem at bare lykkes lidt til at lykkes rigtig, rigtig meget. Det synes jeg er, det er noget af det, som vi sammen med iværksætterne jo skal få lagt en snitflade for. Men jeg synes, det bliver lidt letkøbt, når man siger, jamen vi skal bare gøre, fordi den eneste vej frem, det er iværksætter og kun det. Jeg sidder jo her, og jeg kunne forestille mig, Jeppe han også sidder og har i baghovedet, at der er jo også nogle andre mennesker i vores samfund, som ikke er iværksætter. Og et eller andet sted skal vi jo altså også have rådrum til at dække de udgifter, som er forbundet med, at vi passer på os alle sammen. Tak. Jeg springer lige DF over et kort øjeblik, og så går jeg videre til Morten. Værsgo. Ja, nu er der blevet drevet lidt tilbage, så jeg tænkte, jeg vil lige adressere den der. Her har vi jo så to fundamentalt forskellige måder at betragte udviklingen i et samfund på. Fordi det er jo ikke, man kan jo ikke konkludere, at vi her på højrefløjen ikke kærer os om andre mennesker end iværksættere. Nu sidder vi så og diskuterer iværksættere, og så er det jo altså sådan indrettet vores samfund, at der er en mekanisme, der hedder, hvis vi kan få flere mennesker til at iværksætte, skabe nyt, skabe arbejdspladser, så er det ligesom fundamentet, så bliver kagen større, og så kan vi gøre mere for de borgere, som du kærer dig så meget for, som vi alle sammen kærer så meget for. Så jeg synes, det er en kunstig modsætning, det du stiller op. Så vil jeg bare lige sige til det der med kreditinstitutterne, altså der er ikke tale om fiflerie, at der er tale om en fuldstændig ægte bekymring, som vi jo ikke bare sidder og ventilerer i Venstre, men som vi jo hører fra iværksættermiljøet. Vi hører fra alle dem, at et af de helt store problemer er finansiering, og det er selvfølgelig fordi, at vi skal finde en balance mellem den her kreditvurdering. Og der tror jeg ikke, at vi kan blive enige om, at den er meget, meget stram i øjeblikket. Vi skal med andre ord blive havnet over i den anden grøft i forhold til, hvad der skete før 2008. Og det vil sige, at vi er altså nødt til at begynde at gå ind og kigge på, hvordan er det, vi kreditvurderer det her land? Er vi gået for langt? Fordi det er en reel måde at få gjort op med, at den her is, der ligger hen over hele miljøet i øjeblikket. Og det er derfor, at jeg siger, det er ikke stærkt tale om fifleri. Der er tale om, at vi reelt går ind og tager en dialog med de myndigheder, som er selvfølgelig i deres, fordi de gerne vil gøre deres arbejde ordentligt, er blevet lige ivrig nok i at sørge for, at de institutter skal låne penge til os alle sammen, altså ikke tør eller ikke vil i øjeblikket. Og så vil jeg godt vende tilbage til min kultur, det gør jeg en anden gang. Godt. Tak. DF Christian Tørning, du taler om bøvl i dit start indlæg, og det synes jeg var rigtig godt. Ja. Vi kan jo se, hvis man bare kigger på sådan en banal produkt som nødder, om de er ristet, eller om de er skårende, eller de er nødder. Det er slut i morgen. Vi har lige fremlagt at fjerne del af det der. Vi får lige Jeppe ind. Jeg siger bare, altså det er meget aktuelt. Vi har lige fremlagt i dag, at vi sådan set vil fjerne en del af det der helt uforklarlige afgifter. Og man så lykkes med det, det skal være helt ærligt at sige, det er en udfordring. Jeg tror, man har både forsøgt, men borgerlæggingen, vi har forsøgt. Altså det er jo ikke fordi, vi sidder på Christiansborg og synes, det er interessant, om vi kan skælde mellem en nød, der har skald eller ikke har skald. Altså. Men vi har lige fremlagt et forslag, om vi bruger 200 millioner om året på at prøve at afskaffe nogle af de der fuldstændig meningsløse punktafgifter, og så håber jeg, at vi kan komme et stykke den vej. Det var da fantastisk, Jeppe. Jeg bliver helt glad. Vil du stemme i, Christian Tørning? Jamen, vi kan jo følge den tangent, som Jeppe slår ind, og så sige, at der er blevet fremlagt en del forskellige ting i dag. Så vidt jeg kan forstå, så er der blevet fremlagt nogle punkter, ikke, der var vist 50 punkter, I ville komme op på, ja, var det det? Vi er meget ambitiøse. I er meget ambitiøse, 50 punkter, I startede med, var det 10, 12? Hvor mange var det, I fremlagde i dag? Ja, det ved jeg sgu ikke. Ved du det, eller hvad er det? Nej, jeg spørger dig, jeg ikke ved det, men du ved det så heller ikke. Det er jo meget kendetegnende for Socialdemokraternes måde at få politik på. Min pointe er bare, at det bliver jo alt andet lige spredt fækning. Og det kan jo ikke nytte noget, at man laver tage et stykke lakrids mere. Det er jo meget hurtigt lidt spredt fækning, når man skal forsøge at sætte ind over for de her ting. Jeg tror, at der er brug for en generel forenkling af de her ting, også med de forskellige statslige organisationer og institutter, som forsøger at hjælpe. Jeg tror, der er omkring 160 forskellige statslige virksomheder, kan vi vel kalde dem, som arbejder med iværksætteri i en eller anden form. Jeg tror også, at man kunne gøre noget ved at forsimple det.
så vil jeg sige, at de iværksættere, jeg har talt om, som er kede af det her med skat, de efterlyser jo simpelthen at kunne få svar. Nogle af dem efterlyser jo, at man bare kan ringe et sted hen og få svar, fordi det ligesom er blevet umoderne på grund af besparelser, at man kan ringe hen et sted og få svar. Og jeg kan ikke forstå, jeg tror generelt, at man skal omstrukturere den måde, at den her iværksætterhjælp bliver ydet på. Jeg tror, man skal, ligesom vi i Dansk Folkeparti, i sundhedsvæsenet, gerne vil konvertere kolde hænder til varme hænder ved at nedlægge regionerne, så tror jeg også, man kunne overveje at ændre i nogle af de her institutioner og konvertere folk, der ellers sidder og samler data ind, til folk, der rent faktisk er aktive sparringspartnere. Der er et eller andet systemisk forkert, synes jeg, når dem, der skal starte virksomhed, føler, at de institutioner, der skulle hjælpe dem, i virkeligheden er til en byrde. Altså at det i virkeligheden er farligt at snakke med skat, fordi man aldrig ved, hvilket svar man får. Rasmus, du har en kommentar? Jamen det er faktisk i forlængelse af det, Christian siger, fordi jeg tror også, man skal kigge på, hvad der sker ude i kommunerne. Kommunerne sidder med meget af erhvervspolitikken, og de sidder også med mange af de forhindringer, der er for iværksættere. Altså noget af det bedste, man kunne gøre for iværksætteriet i Danmark, det vil være at sætte Københavns Kommune under administration. Fordi de laver konstant nye forhindringer for at drive virksomhed. Og det er både trafikpolitiske og administrative karakterer. Og der er kæmpe forskel på, hvor erhvervsvenlige kommuner er rundt omkring. De bedste, det er nogle af de midtjyske kommuner, som er rigtig, rigtig gode, meget, meget optaget af at skabe arbejdspladser. Og de dårligste, det er blandt andet København og nogle andre hovedstadskommuner. Og det er simpelthen et spørgsmål om, at de har ikke nogen grund til at lave et godt erhvervsklima. Og det hænger sammen med, udligningsordningen, som faktisk har en kæmpe betydning for, om det kan betale sig for en kommune at skabe arbejdspladser eller ej. Det er sådan i dag, at vi har så ekstrem udligning mellem kommunerne, at hvis en kommune klarer sig godt og får flere penge i kassen, så går det til andre kommuner. Og det vil sige, at for rigtig mange kommuner, der er der faktisk slet ikke noget vundet ved at skabe godt erhvervsklima, og derfor går det ikke særlig meget op i det. Altså i Københavns Kommune, jeg sidder i borgerrepræsentationen som kommunalbestyrelsesmedlem, og det eneste tidspunkt, vi diskuterer erhvervspolitik, det er, når vi snakker om, hvordan vi kan lave nogle nye forhindringer, eksempelvis noget mere kontrol af social dumping, for eksempel. Det er man optaget af. Og det er jo ikke noget, der gavner erhvervslivet, det er noget, der skader erhvervslivet. Altså det kan godt være, det er nødvendigt og sådan noget, man synes, at social dumping er vigtigt at bekæmpe, men det er jo ikke noget, der gavner erhvervslivet. Det er tværtimod en forhindring for, at man kan drive virksomheder, der skal være mere kontrol, mere afrapportering, mere bureaukrati. Det er det eneste tidspunkt, man diskuterer erhvervspolitik. Ellers har det ingen fokus overhovedet på de mennesker, der sidder i kommunalbestyrelsen. Og det hænger sammen med udligningsordningen. Man er ikke afhængig af, at det går godt. Og der mener jeg, at der er nødt til at være noget mere lokalt ansvar, fordi kommunerne har ansvaret for størstedelen af de offentlige budgetter. Og hvis kommunerne ikke er erhvervsvenlige, så er det virkelig en vækstdræber i Danmark. Tak. Og Joachim Dolsen, værsgo. Jeg er meget enig med det, Rasmus han siger her til sidst. Jeg er også glad for, at Rasmus siger det. Når man ser på kommunerne, så er det rigtigt, at de kommuner, der er store netto ydere til udligningsordningen, det er også ofte dem, der har det dårligste erhvervsklima. Og det hænger sammen med, hvis du har en kommune som Gentofte for eksempel, så hvis de får ekstra 100 kroner i kassen, så skal de aflevere de 92 kroner til andre kommuner. Så man kan sige, at deres incitament til at føre en erhvervsvenlig politik, det kunne fx være at lægge nogle områder ud til, at der kunne være erhverv. Det er jo meget, meget lille, fordi de får meget lidt ud af det selv. Desværre så er det jo bare sådan, at man lige har øget udligningen. Og det er de konservative desværre også stemt for. Venstre har også stemt for det. Så nu skal de her kommuniske Gentofte fx i stedet for at aflevere 92 kroner, nu skal de aflevere 93 kroner af de ekstra 100 kroner, der kommer i kassen. Og det skal Rasmus ikke lastes for, for jeg har taget ikke Folketinget nu, så jeg håber, jeg kan være med til at ændre den. Det skal Morten heller ikke. Jeg tror bare ikke, Venstre de kommer til at ændre det, selvom Morten kommer ind. Men det er rigtigt. Der er nogle underliggende problemer i den måde, vi har indrettet vores samfund på, som vi ikke sådan lige har øje for altid, altså udligningsordning. Hvem går og tænker på den sådan i dagligdagen, også hvis man er iværksætter, det gør man ikke, men det er sådan en underliggende struktur i vores samfund, der har skadet incitamenterne for os, at mange kommuner faktisk kan gøre det rigtigt. Jeg tror, inden vi skal tage spørgsmål, så tror jeg lige, vi skal høre venstrefløjen om det her med udligningsordningen kort, hvis jeg har tid til det. Meget kort. Jeg vil bedre at sige til det udligningsordning. Det kan godt. Jeg vil bare sige, at jeg er nødt til at gå kl. 18, ja. Så hvis vi skal nå nogle spørgsmål også. Jeg har inviteret Gladsaxe-borgerne i Folketinget i Svort, så jeg kan næsten ikke tillade mig at stå og vente. Godt. Men jeg vil bare lige sige kort så til udligningsordningen. Ja. Nu taler vi iværksætteri. Altså, hvis det der var rigtigt, nu sidder vi for eksempel i en kommune i Gladsaxe,
hvor vi har et ret godt erhvervsklima. Vi er jo sådan set i de kommuneplaner, der er lagt, udvider vi sådan set for flere virksomheder og erhverv. Hvis man skulle følge den her logik, så burde man jo ikke, eller behøvede man jo ikke at gøre det. Altså, der er jo mange andre ting, hvor det giver fornuftigt at føre en erhvervsvenlig politik end lige udledningsordning. Jeg tror, iværksætteriet handler måske heller ikke så meget om udledning i virkeligheden, hvis det er det. Men det handler mere om, hvordan er det så for kommunerne til også at være med til at prøve at stille nogle rammer til rådighed. Lidt ligesom man ser det på DTU og andre steder, hvor man kan lave noget i samarbejde med universiteter, hvor man kan lave noget i samarbejde med de virksomheder, der er i området, og man kan lave noget i samarbejde med kommunerne. Der tror jeg, vi har langt større indflydelse på at fremvælske et værksætterkultur. Jamen, vil du tage dig enig eller kommentere her? Tak. Jeg synes, Københavns Kommune skulle gå på studiebesøg ude i Gladsaxe. Der bliver givet en utrolig stor rådgivning til alle dem, der er interesserede, der både bliver oplyst og bliver inviteret til rådhus og høre om, på hvilken måde de kan få hjælp, støtte og vejledning. Det er absolut ikke min oplevelse, at man ikke får alle de her rigtig mange afledte effekter af, at man har et rigtig godt erhvervsmiljø. Vi har byområder og dele af Gladsaxe, som jo er blevet forskønnet netop i kraft af virksomheder og rykket ind. Og det faktum, at du har nogle store virksomheder, skaber også tit sådan et klima, at små virksomheder kan læne sig op af og få gavn af at være i sådan et miljø. Det er de færreste iværksættere, der har lyst til at placere sig et sted, hvor de sidder som ene mand. Så der kan være rigtig mange gode incitamenter til at gå ind i og skabe en god erhvervspolitik i sin lokale område. Okay. Udligningsordningen. Har du noget at sige til udligningsordningen, Christian Tørning? Ja, jeg vil gerne sige til udledningsordningen, at... nej, det har jeg faktisk ikke. Jeg har ikke noget at sige til udledningsordningen. Det jeg vil sige, det var, at jeg bor også i Gladsaxe, og jeg er bare overrasket over at høre, at vi har iværksætterkultur i Gladsaxe. Jeg har hørt om jer selvfølgelig, fordi I også har kontaktet mig. Og rent konkret vil jeg rigtig gerne hjælpe jer. Jeg har arbejdet i erhvervslivet i mange år, og jeg vil gerne kigge på jeres planer for videre vækst, altså på et senere tidspunkt. Det vil jeg godt kigge på. Men jeg vil sige, hvis man går en tur op og ned ad gaden herude i Bagsvær og kigger, så er det jo ikke fordi, vi har et blomstrende erhvervsliv med en masse små butikker eller små virksomheder. Der er nogen, vi har. Det er rigtigt, vi har store virksomheder, men hvis vi skal have vækst, så ved vi jo, at det kommer fra overvejende fra mindre virksomheder. Men når det kommer til udligningsordningen, ja, sidste kommentar, inden vi går til spørgsmål. Det var bare lige til dig, Jeremy. Følg ud af fuldstændig ligesom din partifælle, Anna-Mia Anderslev, som er beskæftigelsesinstitution på Vestenden i København. Hun er også altid optaget af det her med, jamen, så skal vi lave nogle gode ordninger, så der er bedre vejledning og hjælp fra kommunen osv. Virksomheder vil ikke have hjælp og vejledning fra kommunen. De vil bare gerne have lov at være i fred. Og det er derfor, man skal reducere behovet for hjælp og vejledning, i stedet for at lave mere byråkrati. Altså, vi har ikke behov for byråkrati til at hjælpe virksomhederne at finde rundt i byråkratiet. Vi har behov for mindre byråkrati, så der ikke er så meget at finde rundt i. Men vi må godt gøre begge dele, ikke? Jo, men det gør I ikke. Godt. Så vil jeg høre, om der er nogen, der melder sig på banen til at stille et spørgsmål eller to. Det var ikke mange. Så er det også det. Jamen, så kan jeg jo måske starte. Jeg vil godt stille et spørgsmål. Du kan gerne stille et spørgsmål. Ja. Jeg vil. Til hvem? Jeg vil gerne stille et spørgsmål til den siddende regering, som har fremlagt en del af en større plan, de ikke kan røbe indholdet af, og som skal efterregnes i Finansministeriet, før den kan blive meldt ud for alvor. Det står der i hvert fald i pressemeddelelsen. Jeg kunne godt tænke mig at spørge om, hvorfor har I ikke i jeres siddende regeringsperiode rent faktisk konkret forbedret finansieringsmulighederne for små virksomheder? Så vi har jo snakket om crowdfunding og aktie-crowdfunding i en årrække. Det er jo efter, jeg lige vil sige, det er gammelt på internettet. Det er det så ikke rigtigt, måske. Men alligevel, internettid er det gammelt. Hvorfor er det først nu, hvor der måske kommer valg i næste uge eller ugen efter, eller i hvert fald efter sommerferien, at man overhovedet tager det initiativ? Altså, det synes jeg, jeg synes, det er meget mærkeligt, at der sidder så mange mennesker inde i Folketinget, og som beskæftiger sig med det her, og så sker der ikke noget konkret på det mest vigtige område. Jeg vil svare på det. Det er jo ikke helt rigtigt. Altså, der er sket meget på iværksætterfonden. Nu talte Joachim om iværksætterskatten, som de borgerlige opfandt, og som vi har afskaffet det meste af. Ikke der, nej, men det er sådan borgerlige kammerater. Jeg har selv nævnt nogle af de initiativer, vi har sat i gang i forhold til funding. Så noget af det, vi har arbejdet med, er jo, som jeg også selv sagde, nogle af de her fondskonstruktioner, som skal være med til at hjælpe unge iværksættere i gang. Nogle af dem er tematiseret. Vi har en del af det forankret ude på DTU. Vi har nogle andre rundt omkring landet. Vi har væksthuse osv. Vi har lavet Innovationsfonden, som skal være med til at prøve at lave noget af det, vi omsætter på universiteterne ud til virksomheder osv.
Og så vil jeg lige sige, det der med, det, når nu Rasmus siger, at man vil sådan set bare gerne være i fred. Altså når jeg har holdt møder med Dansk Iværksætterforening, og herunder nogle af de unge iværksættere, vi havde 60 af dem inde på Christiansborg på nogle måneder siden, til et møde, jeg holdt sammen med Jakob Engel Schmidt fra Venstre, der efterlyste de faktisk råd og vejledning og flere forår, de kunne deltage i. Der var også en del af dem, der gerne ville have lov til at være på dagpenge, mens de var iværksætter. Det sagde jeg, synes jeg ikke lige var dagpengesystemet, man skulle være i, nødvendigvis. Men der var faktisk en meget stor efterspørgsel på det med, når man er ung iværksætter, og sådan set kunne bruge noget af det og indgå i nogle forår. Både selvfølgelig hjulpet af det private, men sådan set var det også en stor efterspørgsel på, hvad kunne vi gøre statsligt fra for at være med til at fremælske den kultur, som vi sådan set er enige om. Først må Lykkegaard, så Rasmus i morgen. Jamen, for at Rasmus kan forsvare sig selv, så den vil jeg lige springe over den sidste driller der. Ikke? Jeg hørte det på en lidt anden måde. Men jeg vil bare sige, hele den diskussion omkring at skabe miljøer og den slags, jeg er sådan set ikke uenig i det. Det ene udelukker jo ikke det andet, som du er på. Jeg synes bare, der går en linje her, synes jeg, med to grundopfattelser af, hvordan man opfatter det at drive virksomhed, og hvad der skal til for det. Den ene handler om, at man skal nurses, plejes, rådgives og tænke selv. Meget fint alt sammen. Men i vores parti, og jeg personligt tror fuldt og fast på, at det mest basale, det handler om, det er, at man har nogle grundvilkår, som er enkle til at forstå, og hvor man ikke hele tiden bliver rent ned af myndigheder. For eksempel skat. Vi bliver nødt til at tage fat om skat, selvom det er en gammel trave, fordi det er altså utroligt besværligt. Det er jo ikke bare noget, som iværksættere synes, det synes vi jo alle sammen. Vi har fået et skattesystem, som i den grad trænger til en grundlæggende reform. Det går også ud over iværksættere, det går også ud over os andre, men det går også ud over iværksættere. Så jeg synes bare, det der i hvert fald, det jeg får ud af de her debatter her, det er, at der er en grundlæggende forskel på, hvordan man vægter de to ting. Om man skal nøses og hjælpes til noget, eller om man skal lære at stå på egen ben, og så til gengæld kan blive fri for alt det der virker som forhindringer. Det synes jeg, den er vigtig at få trukket op. Rasmus? Jeg nægter at tro på, at der vil findes nogle iværksættere, som hvis man spurgte dem om, hvad de helst ville, at der ikke var så meget byråkrati, eller at de fik en vejledning til at finde rundt i byråkratiet, så ville svare, at de helst ville have det sidste. Det tror jeg simpelthen ikke på. Altså vi tager sådan noget som affaldsbidrag, som, ja. Som eksempel, ikke? Som alle hader, og som vi aldrig burde indføre. Jeg vil lige have brug på det. Og der, altså, fjern det, ikke? Altså, det er bare overflødigt besvær. Jeg kan huske, jeg sad selv og skrev, jeg ved ikke hvor mange mails frem og tilbage til Københavns Kommune, og for at forklare dem, at jeg ikke havde nogen omsætning i min virksomhed, og sige, så må du fremlægge et momsregnskab, der beviser, at du ikke har haft omsætning. Jeg har ligesom ikke lavet et momsregnskab, når jeg ikke har haft nogen omsætning. Altså sådan nogle absurde ting, og der selvfølgelig ville det være bedre, hvis embedsmænd i Københavns Kommune var bedre klædt på og forstod for eksempel sådan noget med, at man ikke lavede momsregnskab og ikke har omsætning, men det ville være meget bedre, hvis der slet ikke var sådan en ordning. Og så var betalt over skatten og havde tingene mere simple. Og der skal man også være klar over nogle gange, at der findes to typer erhvervsfolk. Der findes den ene type, som er engageret i erhvervsorganisationer, kommer til politiske møder og er engageret i, hvordan det politiske system kan fungere og hjælpe dem. Og så er der det kæmpe store flertal, som ikke har tid til at deltage i den slags ting og bare gerne vil have lov til at drive deres virksomhed i fred. Ja, Joachim. I forlængelse af det, Jeppe han siger, altså man skal selvfølgelig lytte til iværksættere, ligesom man skal lytte til alle mulige andre borgere, man skal lytte til, hvad deres ønsker og hvad de mener kan forbedre tingene. Det skal man. Men man skal også være opmærksom på, og det er også lidt det, du siger, Jeppe, altså stiller du 100 iværksættere op, så vil du næsten få 100 forskellige svar på, hvad det er, der skal til. Der vil være nogle ting, de vil være enige om, helt afgjort, men du vil også få mange forskellige svar, fordi det at være iværksætter, det er jo mange, det er mange forskellige ting. Og derfor er vi jo som lovgiver og politikere, så er vi jo nødt til ligesom at se på gå sådan lidt videnskabeligt til det, og lidt rationelt til det, og sige, hvad er det, der virker? Altså, hvad er det, vi kan se ud i verden, hvor der er mange iværksættere, og hvor der er mange iværksættere, som også lykkes? Det er den tilgang, vi er nødt til at have på det. Hvad virker? Og der handler det altså om generelle rammevilkår. Der handler det altså om, at man kan sige, man tager en risiko, når man er iværksætter. Det skal man også gøre. Der skal være en risiko forbundet med, at det ikke er andre, der skal tage den. Men der skal også være en gevinst, når man så lykkes. Og jo større den gevinst er i forhold til den risiko, man løber, jo flere ønsker at være iværksætter. Altså, sådan er det bare helt overordnet set. Ja. Er det korte kommentarer? Ja. Ja. Tjerni, værsgo. Jeg færdes dagligt i byråkratiets højborg. Det gør du. Det gør jeg, ja. For jeg er færdig i sundhedsvæsenet, og takket være VKO's fantastiske flid, så er jeg ved at drukne i papirer, afvindings,
skemaer og what have you. Skema, så jeg har stor... Jo, fordi vi er faktisk i gang med en forbedringskultur, som det så fint hedder. Og jeg tænker, at nogle af de samme lignende styrede parametre kunne kastes ned over skat. For jeg så da meget gerne, at Rasmus kunne betale en ydelse og så fordele skat selv, hvor alle de her forskellige ting skulle gå hen, og hvilke kasser det skulle føres ned i. Sådan ville vi ordne det ude på gangene på sygehuset. Men I skal ikke høre, I skal ikke sidde over for højrefløjen og høre det som, at man ikke kan gøre begge dele, for der er jo rigtig mange parametre, vi heller ikke har snakket om. Jeg er ikke ude på at nøse hele Danmark, fordi det kræver noget hår på brystet, og man skal et eller andet sted også få nogle skrammer, tænker jeg, for at starte noget rigtig godt. Men det handler også bare om andre ting, og, som du er inde på. Spørger man 100 iværksættere, får man 100 svar, og nogle er meget optaget af, at de har de rigtige medarbejdere. Nogle er rigtig optaget af, at det er let at forstå skattesystemet. Nogle er rigtig optaget af, at de gerne vil have vejledning på momsregnskabet. Og nogle er bare interesseret i at få de helt rette lokaler i de helt rette omgivelser. Så der er rigtig mange parametre, og jeg synes, vi skal adressere dem alle sammen. Godt. Så er det Jeppe, og det er efter Christian. Værsgo, Jeppe. Tak. Jamen, jeg synes, det er fint, at Morten forsøger at trække linjerne op. Det er sådan set det, debatter handler om. Jeg synes bare, han trækker linjen forkert op. Fordi han insinuerer, at vi synes, det er bedre at hjælpe, end at afbureaukratisere. Altså, det klarer heller ikke testen. Altså, der er ingen af os, der synes, at det er specielt fedt at vælge bureaukrati, hvor folk er med sig i den offentlige sektor eller iværksætter. Og alt, hvad vi kan gøre for at afskaffe det, fint med mig. Og jeg har også stødt på folk, der slet ikke forstår den der affaldsafgift, fordi det ingen affald har, for eksempel. Det er jo lige min skrive det her. Det giver jo ingen mening. Og derfor skal man selvfølgelig se på, hvordan man afskaffer den slags. Men der, hvor jeg tror, at skillelinjen så ligger, hvis man endelig skal sige det, ja, for jeg tror, vi kan gøre begge dele. Jeg vil gerne med til at afbureaukratisere, jeg vil også gerne være med til at understøtte en kultur, der kan køre frem. Jeg vil også gerne være med til, at det sådan set kan betale sig et andet incitament til at starte en virksomhed. Men jeg hører altså også nogle iværksættere sige, jamen det incitament skal være større, og så bidrager jeg jo til at forandre arbejde, derfor behøver jeg ikke selv betale skat. Jeg vil også gerne være med til at forenkle skat, men jeg vil egentlig ikke. Altså jeg synes sådan set, at der kan være en pause, og man skal have en mulighed for at komme i gang, men så skal man selvfølgelig bidrage ligesom alle andre. Hvis vi ser på det, som Joachim og Rasmus foreslog med omkring det her med skat, man betaler skat, med det samme begynder at tjene noget. Hvordan ser du på det her med, at man kunne have fået fradrag for det underskud, man startede med her? Jamen, jeg ved, at jeg er ikke ekspert på det der, så det skal være med at grave mig ned i detaljen på. Og det andet omkring medarbejdere, aktier osv., ved jeg, at svaret var fra Henrik Sass, at det sidder man og kigger på, hvis jeg forstod det rigtigt. Så er med ind i sådan en teknisk diskussion omkring det. Ja, Christian, hvis du vil sige noget? Ja. Jamen, jeg synes, det kom til at lyde som om, at der kunne være alle mulige forskellige faktorer, som påvirkede negativt, hvis man var lille iværksætter. Altså, de to undersøgelser, som jeg refererede, de peger jo på nogle ret specifikke ting. Både internationalt set i forhold til store virksomheder og mellemstore virksomheder, men iværksætterforeningens egen undersøgelse peger jo meget specifikt på finansiering og det her med regelforenkling. Så det er jo de to ting, der slår igennem, hvis man spørger mange i hvert fald. Så kan det godt være, at folk også taler om alle mulige andre ting. Det skal jeg ikke kunne, det ved jeg jo af naturlige årsager ikke noget om. Men der er altså et mønster i det, så man må, det er jo også noget med at turde vælge nogle parametre, man slår ned på, i stedet for at vælge en stor collage, som kun bliver fremlagt sådan delvist af et trin, uden at man helt forstår finansieringen i det. Jeg synes, det er synd, når vi diskuterer det her, at det ender med en diskussion af, at vi alle sammen synes, det kunne være godt, at der var flere iværksættere. Det synes jeg ikke, at vi kan være bekendt over for nogen, slet ikke dem, der prøver at spare lidt. Hvad er alternativet? Altså, beklager, men altså, selvfølgelig ønsker vi da det. Altså, jeg startede sådan set også med at sige det, at det der hele forudsætning for at kunne udvikle et stærkt velfærdssamfund, det er, at vi har en stærk privat sektor og private arbejdspladser, og vi får kun flere af dem ved at fremvælge en iværksætterkultur, så det er ikke, altså, det kan selvfølgelig godt sige, men det er jo fandt, at det er en af vores fælles politiske opgaver. Så kan vi så diskutere vejene dertil. Jeg tror også, der er mange ting, vi kan blive enige om, men det er da et helt grundopgave for en politiker, det er at være med til at finde ud af, hvordan er det, vi skaber nogle gode rammevilkår for vores erhvervsliv, hvordan er det, vi er med til at øge den iværksætterkultur, som vi er sådan set også her for at diskutere. Og så er det da spændende, synes jeg, i sådan nogle debatter, at finde ud af, hvad der er for nogle værktøj, vi så kan lade os inspirere i fællesskab til at gøre det endnu bedre. Ja, Morten, værsgo.
Nå, når jeg forfølger den der med, at der er to grundopfattelser, så er det selvfølgelig for at lokke jer lidt på banen. Altså, det er jo, igen, vi kan jo alle sammen blive enige om, at vi gerne vil gøre noget, og som du siger, så er det så redskaberne. Det der er, når vi diskuterer virksomhedskultur, er det fundamentale, synes jeg, det er, at man kan komme over sine egne, lad os kalde det, ideologiske blokeringer. Og der er det jo bare sådan, at når vi taler om det med skat, så er det som om, at I ser rødt, ikke? Og der bliver man altså nødt til, at æde et par af de der berømte køer, de hellige slagsen, for at komme dertil, for det kræver det altså. Man skal nok til at tage noget lidt mere radikale, altså ikke radikale venstre, men radikale tiltag brug for at komme dertil. Og så ligesom lave et, ligesom man gør andre steder i verden, lave nogle særlige zoner, eller du ved, jeg har været i Shanghai for eksempel, ikke? Altså erhvervsvilkårene i Shanghai, de skulle til at føle på, altså i forhold til, og der har de jo, der ser vi jo resultater, det er jo rigtigt, hvad Joachim siger, altså vi er nødt til at tage ved lære udlandet, vi er nødt til at finde ud af, hvad er det for en kultur, som de dyrker der, ikke at vi skal kopiere den fuldstændig, selvfølgelig skal vi ikke, asiaterne er jo på mange måder rabiat, når det kommer sådan noget, men vi kan da godt lære lidt af det, vi kan godt lade os inspirere af det, men det kræver, at man går op med den der forsørger, kultur og hele det der spørgsmål om, at skat skal minimum have 60% eller meget af det, de skal have i sidste ende. Men så jeg vil gerne kvittere for, at du taler konstruktivt om det, vil jeg sige. Og så vil jeg sige noget anderledes konstruktivt omkring den kultur. For jeg synes, at en af mine mærkesager er blandt andet, at vi får en digital masterplan i Danmark. Hvad vil det sige? Det vil sige, at jeg tror, at en del af værksætterkulturen næres ved, at vi lærer at begå os på nettet på en helt, helt anden måde. Hvis man tager, vi er rigtig gode til at surfe på nettet i Danmark. Vi er gode til at finde billige flybilletter, vi er gode til at gå på Facebook og alt det der. Men vi er ikke gode til at lave virksomhed ud af det. Det med at kunne færdes på nettet. Der er finnerne for eksempel rigtig, rigtig meget bedre, end vi er. Så lad os lære lidt af dem. En af de ting, de gør, det er, at de indfører digital undervisning, altså de gør digitale til en del af undervisningen meget tidligere i forløbet, de gør det meget mere konsekvent, og på den måde sørger de også for, at deres lærere rent faktisk bærer den kultur ind i folkeskolen, som vi snakker om. Og det, der mener jeg, der kan man helt konkret tage fat på læreruddannelsen, for eksempel. Altså, når jeg jagter mine børns lærere på de ellers udmærkede skoler, vi har i Gentofte Kommune, jamen så er det jo i det øjeblik, at de pludselig ser, børnene kan jo mere IT, end de kan, når de pludselig ser, børnene kaster sig ind i nogle projekter, som nogle virksomheder, for eksempel Lego og andre, hjælper dem med, fordi de har de der konkurrencer og sådan noget, hvor de pludselig arbejder 14 dage ved hjælp af det digitale på et eller andet konkret, som skolen så lægger facilitet til. De der lærere, de bliver jo høje af at se, hvordan de unge kan arbejde innovativt med IT. Og der er også, men det fortæller også mig, at der er en historie om, at lærerne simpelthen ikke er dygtige nok til det. Så jeg tror, vi har en rigtig stor opgave i at sørge for, at det digitale også kommer ind i lærernes undervisning og i deres uddannelse på et helt, helt andet niveau, end vi har i dag. Okay, det vil jeg meget gerne lige samle op med de her børn, som har lyst til at skal bolde sig og lære, hvad vi siger i værksætning. Så tager de to unger, der sidder herovre her, Niels og Nina. De er 10 og 11 år. Er det sådan? Hvis nu at vi forestiller os, at ja, det er sådan et tænkt eksempel, du kunne jo godt tænke sig, måske en dag at cykle rundt i bagsiden af din lakrids ud. De 10 og 11 år gamle. Er det i orden, Jette Brugs? Skal I det lov til det? Ja, selvfølgelig skal det lov til at rende rundt, at det er kris ud. Altså, vi har jo en grænse for, hvornår man må arbejde og betale skat af det. Men hvis de hjælper deres far med, at det er noget kris ud i bagsværet, det er fint. Er der nogen, der vil sige andet end Jette? Er enig i, at... Ja, Jørgen? Ja, vi har en grænse, men den der grænse er fuldstændig absurd. Altså, den er, hvad er den? Er det 13? 15? 14? Er den så høj nu? 13, ikke? Ja, 13. I Jylland er den 12. Nå, men den er jo der. Det er jo sådan et godt eksempel på, hvordan man ødelægger en iværksætterkultur. Altså, hvad er problemet i, at en 12-årig kan have en avisrute? Hvorfor må en 12-årig ikke det? Altså, det er jo sådan et eksempel på, hvor man er gået for langt ud, hvor man er kommet for langt. Og jeg tror, det bunder i, at dem, der ligesom laver vores systemer, dem, der indretter uddannelsesvæsenet osv., det er jo ikke sådan, det er jo ikke iværksættertyper, det er jo akademikere fra universiteterne, og de indretter jo systemerne, som de selv synes, de skal være. Det er så det, vi så vedtager inde i Folketinget på et eller andet tidspunkt. Og så får man sådan nogle sjove idéer om, at den eneste måde, man lærer noget i livet på, det er ved at sidde på en skolebænk, hvor der jo ikke er noget i vejen for. Og det er faktisk rigtigt der med Jylland, fordi der respekterer nu selv, fordi der respekterer vi selvfølgelig ikke sådan nogle love der. Så jeg var selv på et savværk, da jeg var sådan 11 eller 12 år, og fik sort penge og sådan noget. Det er også før vi er. Men det er der alle sammen endnu, tilfældigvis. Men det er jo sådan lidt, det er sådan et eksempel på, hvordan vi ødelægger en kultur, og hvor vi får en kultur, der udelukkende fokuseret på, at man kun lærer noget, når man sidder på en skolebænk, og det er selvfølgelig forkert. Altså, rent konkret, så kan jeg fortælle, at det er jo sådan, at
Unge mennesker i dag, de, som Morten siger, laver jo rigtig mange ting på nettet. De laver blogs, og de laver forskellige andre interessante arrangementer. Og nogle gange, så kan der komme ret mange følgere på sådan en blog. Så kan der komme måske 10.000 mennesker, der følger. Lige pludselig så dumper der sådan en pakke ind af brevsparken fra virksomhed, der måske sender et par sko, eller... Pakke lakrids, kunne det finde på, ja. Og så viser den her unge, det her unge menneske det her vare frem på sin blog. Og så kommer Socialdemokraterne. Faktisk så er det sådan, at Mette Frederiksen, hun har været efter det her princip, og vil gerne have det lukket ned. Sikkert med gode definitioner. Hvad er din holdning til det? Er det okay, at børnene, der er 10, 11, 12 år, de prøver kræfter med iværksætteri? Ja, det er det. Men det er også okay, at vi beskytter børn. Altså, der er en mening med galskaben. Det er jo, at altså, vi har jo sådan set en holdning til, at børn er børn. Og at vi, de der aldersgrænser er jo varierende, afhængig af, hvad det er, vi taler om. Altså, man må betale skat, eller man må køre bil, eller hvad man nu vil. Og så ser vi har en holdning til, at der ikke kommer nogen virksomheder og udsætter nogle 12-årige for noget, de slet ikke kan overskue konsekvenserne af. Det der værste, der kan ske for sådan et 12-årigt barn, som har en blog, som har 10.000 følgere, som får lyst til at reklamere for et produkt, det er jo, at der er færre, der gider at læse den der blog. Så kan man selvfølgelig godt sige det. Og så var alt verden jo fredelig. Altså, man er nødt til at gå ind og se på, hvordan er det, vi beskytter børn. Det betyder ikke, at de ikke skal have lov til at arbejde. Altså, der er også børn, der arbejder som modeller i modelbranchen, ja. Hvor deres forældre sådan set tager vare på dem. Og de er jo sådan set langt under 13 år, nogle af dem. Så selvfølgelig kan man da prøve kræfter med det. Det skal bare foregå i et kontrolleret miljø. Og det er jo sådan set derfor, vi har noget lovgivning, der beskytter de børn. Ja, det er... Jamen jeg vil sige, jeg synes, hvis vi skal tale om vores børn, så synes jeg heller, at vi skal tale om at sikre deres fremtid. Og selvfølgelig må de gerne dele kriser, synes jeg også. Jeg er enig i nogle af de pointer, Morten fremsatte lige før. Jeg tror, det bedste, vi kan gøre, det er at kræve, at man skal kunne IT. Det vil sige, at vores skolesystem, som det er indrettet i dag, vælger nogle emner ud, de synes, vi skal lære. Det er jo så at læse og regne og skrive. Så der kan også være sprog, men jeg mener, at IT burde helt klart være et af de områder. Vi burde opgradere det til at være en ting, som alle skal kunne. Ligesom vi siger, at alle skal kunne regne, medmindre de er talblinde, så burde vi også sige, at alle skulle kunne IT, medmindre de er IT-blinde. Det er den ene ting. Den anden ting er, at jeg synes, man skal kombinere det med iværksætteri. Det tager vi i den sidste runde. Perfekt. Det er sådan, at vi har en afsluttende runde nu, hvor flytningen kan få lov til at runde af. Et minut til hver, og vi starter med... Der er simpelthen et spørgsmål lige fra. Man skal godt nok være hurtigt spørgsmål. Det var sådan set i forbindelse med det, Morten var inde på, med hensyn til, at vi skal blive skrappere til at bruge IT. Men man kunne måske også forestille sig, at det offentlige især skulle blive bedre til at lave deres hjemmesider. Jeg var udsat for i dag, at jeg skulle hjælpe en med nogle oplysninger til hans A-kasse, og for A-kassen at vide, gå ind på borger.dk, der kan du finde det der. Jeg kan sgu ikke finde noget. Så ringer jeg til borger.dk og venter et kvarter, telefonen kommer igennem til, og siger, at du skal ringe til Feriegods, fordi det kan hjælpe dig med det der. Så ringer man ind til dem, og så kan vi logge ind af en bagvej for at finde ud af, hvor fanden man skal hen på de her hjemmesider, ikke også? Og jeg har altså arbejdet med den slags ting i mange år. Jeg synes, at de mest ringe hjemmesider, der overhovedet findes, det er det offentlige hjemmesider. Og hvis ikke de er nede, så kan man sgu ikke finde ud af det. Og hvis de er nede, så får man en besked på, at man skal logge ind igen og prøve. Næste dag ringer man til mig og siger, hvad fanden er det? Når vi var nede i går, og vi havde opdateringer, så vi var først klar klokken 3 om natten. Jeg siger, hvad fanden var det besked for? Jeg sidder klokken 8 om aftenen og ved på de her sider, og får at vide, at jeg skal logge ind igen. Og jeg har fandme brugt at starte af min VendID på det her. Og lige sidder jeg med der og kan besked. Kan du hjælpe mig? Nej, du skal selv gøre det. Du siger, kunne du så ikke sørge for, at jeg kommer ind for fanden? Altså nu er det også snart brugt et døgn på det her, så altså, jeg kan godt tænke mig til, at det her, hvis I kommer i Folketinget, får stået slag for, at det offentlige bliver noget bedre til deres hjemmeside end det her, fordi det er da vanskeligt at lave. Det kræver næsten en hånd. Tak for det, og vi går også til afslutning på bemærkninger. Jeppe Brug, du skal gå løbe ud af døren lige når du er færdig her, så du får første bemærkning. Værsgo. Ja tak, og det er vist ikke bare det offentlige, så kan du lige tage Telia og hvad det er, så er telefonselskaber, de er også gode til det der. Og jeg tror ikke, løsningen er, at vi ansætter flere djøffer, som det er så lidt sjovt, det er sagt. Ej, selvfølgelig har vi et politisk ansvar. Både for at drive en veldrevet offentlig sektor, men sådan set også for at fremme iværksætteriet. Jeg vil gerne sige tak for debatten, og tak for den rigtig gode lakrids. Jeg glæder mig til at følge virksomheden. Jeg tror, der er behov for, at vi får dyrket de gode idéer. Det er jo lidt det, iværksættertanken handler om. Få en god idé, ture og omsætning. Og det er sådan set også det, politik handler om.
prøve at finde de gode idéer, og så se lidt pragmatisk på, om det lige kommer fra det ene eller det andet sted fra. Hvis det er en god idé, så lad os prøve at gribe. Og jeg synes, at der har været nogle gode diskussioner her i aften. Også noget, vi kan være enige om. Vi er et godt iværksætterland. Vi har mange, der starter. Vi er et godt sted ikke bare at starte virksomheden, men også at drive virksomheden. Og det betyder brug til at blive endnu bedre. Både i forhold til, hvordan vi fremvæsker vores kultur, men også, hvordan er det, vi egentlig prøver at gribe nogle af de gode idéer. Det glæder mig til at forsøge at gøre jer ydmyghed på min plads i Folketinget, men glæder mig sådan set også til at fortsætte det. Og tak fordi I måtte deltage, og jeg beklager, at jeg er nødt til at løbe, men der kommer gæster ind her 18.30. Hvor er du lige nu? Ja. Må jeg bryde ind og få et gruppe lige ved altså. Det skal bare tale, mens vi... Jeg vil godt have, hvis I lige står op, fordi I bliver meget bedre, og meget smukke, når I kommer på. Skal jeg sige, at jeg tager et gruppebillede på vores lejeprocent? Det er fint. Som så gider tale på hjemme. Okay. Det er super. Godt, så det er meget utrætionelt, det her. Det, der er ikke gået i debatten, det kan jeg gøre. Og næste afsluttende bemærkning, værsgo Radikale. Tak skal du have, og tusind tak for det her arrangement. Jeg synes faktisk, noget af det, jeg vil gå herfra med, det er oplevelsen af, at vi faktisk meget let kunne blive enige om rigtig mange ting. Også selv om der er mange veje at nå derhen til. Vi har været inde omkring skat flere gange, og i min optik, så tænker jeg faktisk, det er lidt en af de lavt hængende frugter, at man kan luge ud i det bureaukrati. Og der kun er én indgang, og så klarer skat resten, når pengene er kommet ind. Så det synes jeg, det er i hvert fald noget af det, vi skal mure vejen. Der er jo flere forskellige, hvad kan man sige, kadencer i det at starte en virksomhed. Og det kan jeg også høre på jer. I starten, der er det en risikovillig kapital, man skal have fingre i. Det er bureaukratiet, der skal lægges afstand til. Så det er så det primære. Men hvad er så det næste? Hvad er det så, man bøvler med hen ad vejen? Og jeg synes, det skal være med til at tale for, hvilken vej man ligger ud for, hvad man gør først og hvornår. Men der er ingen tvivl om, at det er uhyre vigtigt, at vi bygger videre på det momentum, der er skabt i kraft af, at vi har fået ryddet op i vores økonomi. At vi også løfter vores iværksætteri og kommer ind på de internationale markeder. Men det skal altså ske på en måde, så vi også stadigvæk kan understøtte alle de andre faktorer, der går ind og bidrager til vores erhvervsliv. Gudskelov, så er vi et velordnet samfund herhjemme. Vi har nogle gode veje, vi har også nogle gode erhvervsområder, vi har også nogle gode lokaler rundt omkring, og vi har faktisk også en lovgivning, som beskytter børn og beskytter medarbejdere, og på den måde sikrer, at tingene kan gå op i en højere enhed. Men jeg tror sådan set, at vi kan blive enige om rigtig meget. Men tusind tak for i dag. Tak til jer med, og DF Christian Tørning, værsgo. Tak skal du have. Jeg synes, det har været en rigtig spændende debat, og et flot initiativ, og et spændende produkt, I har, som jeg som sagt gerne vil indgå i en samtale med om på et senere tidspunkt, hvis jeg har lyst. Jeg vil sige, at jeg synes stadigvæk, at det, der er vigtigt at holde sig for øje, det er, at der ifølge de undersøgelser, vi har kendskab til, er nogle klare faktorer, der gør sig gældende, som vi bør forholde os til. Det ene er selvfølgelig regelkompleksitet med videre, det andet er omkostningsniveauet blandt dem, der formidler pengene videre ud til iværksætterne, altså de organisationer, der er ansat til at fordele penge. Det skal vi selvfølgelig kigge på, om de er det, der hedder cost efficient. Og så vil jeg sige, så er der det med iværksætterkulturen, det fik vi ikke snakket så meget om i dag, men der på en eller anden måde bliver vi nødt til at tage opgør med, hvilken social status også, der er forbundet med at være iværksætter. Jeg må tilstå, jeg føler selv, at jeg er havnet i lønmodtagerrollen, og jeg tror, en del af det måske også skyldes, at jeg netop ikke kommer fra et skolesystem, hvor man fra start af har sagt, at det er så også en mulighed. Man kan sådan set også gå ud og lave sit eget, hvis man vil ikke. Så jeg synes, vi skal sætte ind tidligt med IT, og jeg synes, at alle arbejdsgangene skal være elektroniske. Det kan lade sig gøre i andre lande, det skal selvfølgelig også gå her. Og som en afsluttende bemærkning til det med offentlige hjemmesider, der ikke virker, så vil jeg sige, hvis vi kigger til England, så har man faktisk valgt at lovgive omkring brugerinterfacene, sådan så hver eneste IT-afdeling i staten ikke har lov til at opfinde deres egen logik. Og jeg tror, at vi alle sammen vil blive meget, meget gladere, hvis vi gjorde det samme i Danmark. Ja, det er i hvert fald sat. Tak. Og sidste bemærkning fra Morten Lykke og Rønsker. Værsgo. Ja, tak. Det sidste, det vil jeg godt skrive under på. Det er i hvert fald et fornuftigt sted at starte. Det er jo paradoksalt, hvis vi lige skal adressere det, du siger,
jeg har haft fuldstændig de samme vanskeligheder. At hver gang hører man jo faktisk, at vi har faktisk en offentlig sektor, som er en af verdens bedste, når det handler om investering i IT. Vi var nogen, der var først frem i skoene, der blev hele tiden kastet masser af millioner efter. Det er en høj prioritet i alle ministerier, osv. osv. Og alligevel, det tror jeg har meget at gøre med det der, med den tekniske side, at man ikke har lavet en samlet plan for det, og så vil jeg gerne slå et slag igen for den digitale masterplan. Det handler jo om vores styrelser, vores departementer, den måde, man laver en plan. Det er, at der er nødt til at frabige mit decentrale hjerte og sige, at det skal laves centralt. Der skal laves en masterplan. Så kommer der det der med kulturen, som ikke gør så meget ved. Det handler jo også om, at man skal ikke se ned på folk, der går for lidt. Altså hvis man kigger, hvad er det, der driver værksætkultur i USA? Det er, at de beundrer folk, som har taget nogle chancer. Og det skaber måske også noget respekt, at de har taget et par falitter også og kommet på benene igen og startet igen. Altså hele den der, det der drive, der ligger i at turde rejse sig og starte igen, det bliver belønnet på en helt anden måde at se på en anden måde i USA. Og ikke, vi skal jo ikke være i USA, det bliver vi jo aldrig, men vi skal i hvert fald have lidt af det der ind. Hvor får man det ind hen? Det gør man jo i opdragelsen af vores børn. Vi er for tabte også, der sidder her. Vi er sgu for gamle, men vores børn kan stadigvæk nå at lære, at det er vejen frem i en globaliseret verden. Så det med det digitale, det har jeg været inde på. Og så igen, med fare for repetition, færre skatter, enklere skattesystem, mere og bedre finansiering. Det er the fundamentals. Vi er nødt til at holde fast i det, kære venner. Det er der, at vi kan gøre mest. Tak for det. Rasmus Scharlow, konservativ, værsgo. Jeg har det fuldstændig ligesom dig. Jeg vil gå totalt amok og eksplodere, når jeg sidder der på efter en halv time i telefonen til skat, og man ikke kan komme igennem. Og man kan ikke engang sende dem en mail, uden at man logger ind på deres system. Så det er fuldstændig sindssygt, at de ikke har en mailadresse, man kan skrive til og få svar. Jeg ved ikke, om I har set Arnold Schwarzeneggers storværk fra 1987, den der hedder En russer rydder op i Chicago. Det er sådan nogle af den tilgang, jeg vil have til det, hvis jeg kunne lov at rydde op i det der. Det er simpelthen ikke, det er ikke til at holde ud. Og problemet er, at der fra politisk side og fra embedsværkets side, der bliver kigget mest på, hvordan kan vi gøre det godt for det offentlige, hvordan kan vi gøre det effektivt. Fordi det er jo selvfølgelig død effektivt for det offentlige at have de der tag-selv-løsninger. Det kræver ikke ret mange medarbejdere. Men så vælter man bare besværet over på borgerne, og så påstår man, at man har effektiviseret, fordi der så kræves færre årsværk i skat. Men det har man jo ikke, fordi man har bare lagt omkostningen over til borgerne. Så den eneste måde, man effektiviserer på, det er ved at gøre tingene mere simple. Det er ikke ved bare at bede borgerne om at rode med alt det der bureaukrati og besvær, og så har man selv ellers lidt nemmere og færre medarbejdere. Det er ikke en effektivisering. Det, og så den her tendens til konstant at lægge regler ned over erhvervslivet og borgerne i øvrigt også, det er et tegn på, at politikerne ikke selv i høj nok grad er udsat for det, som de udsætter borgere og virksomheder for. Og derfor så vil jeg bare som en afsluttende bemærkning, så vil jeg bare anbefale, at man stemmer på politikere, som har berøring med erhvervslivet og iværksætteriet, hvis man godt ønsker, at det skal fremmes, og det skal være højt på dagsordenen. Også når der står nogen og skriger på, at andre interesser bliver varetaget, så må man vælge nogen, der har kontakten med de interesser, man godt vil have varetaget. Tak for sidste bemærkning. Joachim B. Olsen fra Liberal Alliance. Værsgo. Jamen, jeg skal gøre det helt kort. Det er mange ting, vi er enige om herovre i Blå Blok. Vi vil gerne have lavere skat og mindre byråkrati. Og det er jo godt, vi er enige om det. Vi har en forståelse for, som jeg også mener rigtigt, at hvis man har gang i iværksætteri, og det er vigtigt for vores velstand, så er det nogle af de her helt generelle rammevilkår, vi skal se på, og så er det helt konkret ting. Og det, man så skal gøre som vælger, måske snart til valg, det er jo selvfølgelig at sætte jeres kryds ud for det parti, som I mener er bedst til at få gennemført de ting og insistere hårdest på det. Så god velkommen til jer alle sammen. Tak, og jeg vil runde af med at sige mange, mange tak til alle vores politikere, som har kommet her i dag og været med til den her dejlige debat. Jeppe Bro, som er løbet nu, har talt om, at de i dag har fremlagt i Socialdemokratiet et udspil til en tænken af de her mange, mange punktafgifter. Ja, tak. Jeremy har fortalt om, at hun kan medbringe nogle af sine erfaringer fra sundhedsvæsenet ind i vores politiske lovmaskinerum. DF Christian Tørning har slået på, at der skulle være mindre bøvl, hvor Løkkegaard, den digitale masterplan, og Rasmus Jarlov, for nu at bruge en anden analogi, vil opføre sig som en moskito ved en nudistlejr. Hvis han skulle komme til at få mulighed for at stikke sin snabel i Joachim B. Olsen selvfølgelig lavere skat og alt det gode fra højrefløjen. Jeg vil sige mange tak. Jeg synes vi giver en kæmpe stor hånd. Det var også